afsløre nu. Prisen tilfalder HomeStart Thisted. Og Rikke. HomeStart er en stor flok mennesker, som har overskud til at besøge småbørnsfamilier, der har brug for en hjælpende hånd for at få hverdagen til at fungere. De møder trofast op en gang om ugen året rundt, og de gør en fantastisk forskel for de foreninger og de familier, de må hjælpe. Vi startede i 2008 og i 2010 med etablering af en bestyrelse. Og i dag er det en velfungerende organisation, som hjælper et skiftende antal familier og også arrangerer udflugter og lignende. Desuden en god genbrugsforretning af børnetøj. HomeStart viser, at det er vigtigt, at, som der står, almindelige mennesker har et ekstraordinært evne til at give og dele. Venlighed, omsorg, humoristisk sans, optimisme, respekt og tillid er en del af deres arbejde. Og så har jeg så lige om lidt 2 statuetter, som I har stående det kommende år, og så går de videre til den næste. Jeg skal lige få det fundet. Først er der et diplom her. Det vender på hovedet. Sådan. Der står, hvad der er sket. Og så er der et, hvis nu deler det lidt, så er der gavekort her, som bruger, og så er der den her statuette til at have stående fremme. Og endelig er der det her stykke mose hvor alle modtagere og deres årstal står på. Der er plads til forhåbentlig rigtig mange nu, og så får vi finde på noget mere om 10 år. Den får en af jer også. Godt. Tillykke med prisen. Ja. Og vil I sige noget? Ja. Ja. Mange tak. Tusind tak, siger HomeStart. Tina og jeg og bestyrelsen på vegne af HomeStart, mange tak. Lige kort, altså HomeStart hjælper 2 timer om ugen i cirka et års tid ude i trængte børnefamilier. Det er nemlig sådan, at det tager en hel landsby at opdrage et barn. Det har vi bare glemt. Og så hvis I kigger herinde i midten, så altså, det er det mest fantastiske syn, fordi det er nemlig dem, vi fejrer. Det er dem, der er frivillige ude i familierne og i vores genbrugsbutik. Det er dem, der får HomeStart-hjulene til at rulle. Det er jer, vi fejrer i dag. Så stort tillykke til os alle sammen, og tillykke til familierne, som får den her vanvittige, vigtige og væsentlige hjælp. Tusind tak. Thank you.